skal have nyheder kl. 18:05. Godmorgen, det er Radioavisen, og det er i dag torsdag den 3. november. I Israel vil ministerpræsident Yitzhak Shamir fra Likud-blokken i dag forsøge at danne regering udenom arbejderne. Shamir har aftalt møder med de to ultra-højreorienterede partier, Somet og Mohamed, der hver fik 2 mandater. Somet vil inddrage de besatte områder, mens Mohamed ønsker at udvise 1,5 millioner palæstinensere, der bor i områderne. Likud-blokken forhandlede i går med parlamentets religiøse, der blev valgt sejr her. De ortodoxe kredse i Israel er vokset stødt i de seneste år, der er holdt fødselsrate og indvandring fra udlandet. I samme tidsrum er antallet af ikke-ortodoxe faldet en 6 fra Alt disponibelt politi er her til formiddag sat ind i aften på 4 røvere, der i de tidlige 22-årige politibetjent, der blev ramt af bevidstløs og i respirator. Lægerne betegner i nat stormede store politistyrker en lejlighed på Amager og fandt blandt andet panserraketter. Der var dokumenter, drejebøger og lister og dystre notater om det ene og det andet. Kriminalpolitiet regner samtidig med at have optrævlet en større terrorgruppe, som også står bag flere væbnede røverier. Blekingegadesagen er slut. 3 af de dømte fik maksimumstraffen på 10 års fængsel. Carsten Nielsen fik 8 års fængsel i dag. Niels Jørgensen, Torkild Lauesen og Jan Weimann fik 10 års fængsel. Og Bo Weimann 7 års fængsel. Altså i de her år, der har jeg tænkt rigtig meget over mit eget medansvar. Og jeg har været utrolig længe om, synes jeg, at komme igennem den rejse ind til det punkt, jeg er ved nu, hvor jeg står frem og fortæller, hvad jeg har gjort. Det virker jo så totalt uforståeligt, hvordan personer, men faktisk alle sammen med en god baggrund. Hvordan vi kan lande der, hvor vi lander. Og når man skal forstå os som gruppe, så tror jeg, at det er de små skridt, der fører til større skridt, der fører til andre skridt, der fører til andre skridt. Det er den udvikling i vores sådan, bandens historie, der gør, at det eskalerer igennem årene. Jeg var jo ikke anden lille snotvalg. Altså når vi snakker om fra 63, hvor jeg var 7 år, ikke? Så er jeg jo en dreng, der vokser op i en tid,
hvor der sker nogle enorme brydninger. Jeg var jo den mindste i familien, og Jan var min storebror. Vi fik jo et meget nært forhold i de der år. Når vi snakkede sammen om begivenheder, så var det ofte med politisk indhold. Krigen for eksempel, som den hed. 2. verdenskrig, det var der ikke noget, der hed hjemme hos os. Den hed Krigen. Den var mine forældre jo dybt engageret i. Min far var medlem af modstandsbevægelsen, og de var begge to medlem af et kommunistisk parti, som var et illegalt parti. Sabotører, det var sådan dem, der blev hævet op på pedestalen, modstandsbevægelsen. Og de blev på en eller anden måde paralleliseret meget med det, vi hørte om, og det, vi så gennem fjernsynet. Og der sidder jeg jo og observerer. Og der er utrolig stærk fokus på Vietnamkrigen i min familie. Der er en bestemt scene, som jeg aldrig glemmer, et hangarskib, hvor der letter nogle hurtiggående fly. Jeg sad bare og observerede, og min mor sidder og kigger, og min far sidder og kigger. Vi er de eneste, der er i stuen, og så siger min far, morder! Han er jo nogle gange kommet hjem midt om natten og har været smurt ind i maling, fordi han har været nede og male en anden bro, hvor der så har stået de undertrykte og sultne ved sejre dagen efter med Jans skrift og Palæstina og Vietnam samme kamp. Jamen der har min mor så hjulpet med at vaske hans tøj, som det skulle man ikke snakke om osv. Og der oplever jeg jo som dreng her, at der er nogen, der virkelig engagerer sig. Ikke? Jan og hans kammerater, de bliver jo radikaliseret i Vietnamkrigen. Og under hele det her Vietnam-aktivistiske liv, der støder de så på Godfred Appel. Godfred Appel havde jo denne her organisation, Kommunistisk Arbejdskreds, KAK. Hvor mange medlemmer har organisationen? Det snakker vi ikke så meget om endnu. Men det er ikke nogen masseorganisation. Godfred var et højt begavet menneske. Ingen tvivl om det, men han var også kugleskør. Fuldstændig ensporet. Og overbevist om, at han og han alene havde ret. Det er en organisation, hvis formål det er at gennemføre proletariatets diktatur efter en proletarisk revolution i Danmark. Kort sagt gennemføre vejen til socialismen. Jamen Godfred har jo ledt efter nogen, som kunne udvikle sig til at blive nogle gode officerer i den maskine, som han var i gang med at konstruere. Og der passer vi perfekt. Og vi var gode kæmpere. Altså vi var altid forrest af rækken, når demonstrationerne var der. Og det kunne Godfred bruge.
Godfred synes jo, at vi skulle have nogle flere internationale forbindelser. Og specielt ville det være rart at have nogle forbindelser til nogle modstandsbevægelser rundt omkring i verden. Og PFLP var jo en organisation, som på mange måder havde et program som lignende Kaks. Godfred han bad Sander og mig tage til Jordan. Vi skulle finde ud af, hvem PFLP var. Hvad var det for nogle kanalier, dem der? Ikke? Hvad stod de for? Hvad var deres udgangspunkt? Ikke? Popular Front is a Marxist-Leninist organization working not only for the national liberation in this period, but working also for the socialist change in the Arab world. In Palestine first, then the Arab world. Sander og mig, vi tog sådan ned. Og så kom vi så på sådan en sightseeing-tur med et par af frontens folk, som kørte os ud i bjergene. Altså, da vi møder Palæstina, sådan i Mellemøsten, og den flygtningelejren og partisanerne, vi er direkte på. Det var så virkelig stort. Det var det. Vi diskuterer politik selvfølgelig. Og vi lærer at bruge forskellige pistoler. 7-8 forskellige mærker. Et par maskinpistoler og Uzi, og frem for alt selvfølgelig Kalashnikov. Det var ret spændende for os, det må jeg sige. Altså, vi var jo ikke så gamle. Vi var lige i begyndelsen af 20'erne der. Vi smider også et par håndgranater af sovjetisk herkomst. Vi lærer at bruge sprængstof. Vi lærer at lave tidsindstillede bomber. Og hygger os i øvrigt med de her udmærkede mennesker, som vi kommer til at synes bedre og bedre om. Vi får ikke at vide, hvad vores nærmere opgave egentlig går ud på, ikke? Jeg havde den opfattelse, at det var en flykapring, at det lå forude. Og det ville han ikke afvise, det var, men han troede ikke, det var det. Han mente, det var noget, vi skulle til noget andet. Så skal jeg ikke blande mig i. Det er jo også mange år siden, det her. Men i mine tanker bliver det til en kapring af fly, og så står jeg af. Jeg tror, Gert var bange, ikke? Men det var jo klart med det oplæg, vi havde fået, ikke? Så havde det jo et eller andet med våben at gøre på den ene eller den anden facon, ikke? Vi blev faktisk uvenner, og vi skilles som uvenner på et hotelværelse i Beirut. Han udvandrede simpelthen, pakkede sit grej og forsvandt. Nå. Og der sad jeg så tilbage, og det var sgu meget ubehageligt, må jeg sige. Godfred, han siger, at det er ikke rigtig godt, det her. Vi skal ikke miste forbindelse til PFLP, og nu må vi lige høre, og så må du forholde dig i ro derhjemme i mellemtiden. Du kan ikke deltage i et politisk arbejde, indtil det her er overstået. Og vi skal nok kontakte dig. Det var sidste gang, jeg så Godfred. Jeg var dømt ud. Jeg kan jo fortælle kammeraterne hjemme i København, ikke, at PFLP, det fandme er en ægte revolutionær organisation, som jo i løbet af kort tid efter blev kendt over hele verden, ikke? We have no other way but to defend ourselves till the last drop of blood in our veins, and I think we will have victory. Because people are fed up with the reactionary attempts since 20 years to prevent them from liberating their land. We are fed up. PFLP begynder sådan at blive den organisation, som fylder positivt i min familie og hos mig. Og lige i starten af 70, hvor jeg bliver konfirmeret, der giver jeg jo 10% i PFLP-skat af mine samlede indtægter for min konfirmation. Og jeg siger det til Jan, at jeg godt kunne tænke mig et flag, for eksempel. Det havde jeg jo gået
at tænke på, og som jeg kunne hænge op på væggen, ikke? Med PvP-symbol, der består af en pil, der retter sig imod Palæstina. Og her er vi ude i flygtningelejre, vi vil derind symbolet. Hvorfor at palæstinenserne har påvirket mig så meget, og hvorfor lige præcis den konflikt har fyldt så meget hos mig, er, at den har været så voldsom. Jeg havde været i flygtningelejren. Jeg fik kontakter med palæstinenser. Altså, man får personlige relationer. Det er jo ikke bare et politisk projekt. Jeg kan huske en kvinde, som var gravid, topgravid. Det var stegende varmt. Hun talte overhovedet ikke om krig. Det, hun talte om, det var de børn, der var i den skole, som hun stod for. Hun blev slagtet under den store massakre i 82. Hun er en af de mennesker, som sådan dukker op, når jeg tænker tilbage på, jamen, hvad kunne radikalisere mig? Fordi jeg prøver jo også at forklare det for mig selv, hvad sker der med mig? Ikke? Altså, hvad sker der med mig, der gør, at jeg tager sådan nogle skridt, som jeg tager? Ikke? Og hun er sådan en af dem, der dukker op. Lige siden jeg startede i politiet, og senere igennem hele min forløb i politiet, har jeg jo stort set været i kontakt med de her mennesker, uden at ane det selvfølgelig, ikke? Fra demonstrationerne ude ved den amerikanske ambassade, fra endnu mere voldsomme bataljer omkring verdensbankrolighederne. Virkelig kog på, og derfor så gjorde man, hvad man kunne for at finde ud af, hvor styres det herfra. Og et af de steder, man havde øje på, det var så Svanevej, Kaks hovedkvarter, hvor man så kører ud, laver en ransagning, og oppe i lokalerne, der træffer man Sander Troelsen. Og han bliver så anholdt. Det begyndte jo Det begyndte sgu at blive for kriminelt. Og så sker der altså det, efter jeg bliver løsladt. Så foreslår Godfred, Gud hjælpe mig, at jeg skal være leder af en kommende illegal celle, der med tiden skal brede sig over hele landet, ikke? Og det var fame for meget. Det smagte sgu af sabotage, kidnapning og ja, you name it, ikke? Så siger jeg, I kan rette mig i røven, I er ikke rigtig kloge. Og så vidste jeg jo godt, at så gik der per dette øjeblik gik der en jerntæppe ned. Og det gjorde det også. Der var fuldstændig afskåret. Jeg har ikke snakket med nogen af dem siden. Jeg kommer ind efter organisationen har ligget stille i et stykke tid efter Verdensbanken, fordi politiet var ude og tage nogle af de unge i organisationen. I samme periode, der har PFLP bortført 3 fly. Der står Godfred i ørkenen nede i Mellemøsten og ser på hele den episode, de her besøg PFLP. This apple, remember, apple, from there came the name Tufaf. So the people don't know which area Tufaf, we're talking about the Danes, you know.
I was not working with them. You can imagine the kind of work I was doing, huh? You know? I was in charge of the tough shit, let's say. You can understand this, right? But they were not, they were not involved in the same level of violence that the PFLP was involved. Do you understand? These guys were not pacifists, they were militant, they were revolutionaries, they were trusted people. The bank robbers were known, they were sending money to the PFLP, and you see? Hvad Godfred har haft med hjem fra Mellemøsten, ved jeg ikke. Men fra det tidspunkt bliver vi rimelig målrettet på at skal lave aktiviteter for PFLP. Så jeg bliver inviteret med på noget, der hedder nummerpladeture. Og jeg spørger selvfølgelig ikke, hvad skal vi med de her nummerplader? Det gør man ikke. Altså, sådan er kulturen i KAK. Vi spørger ikke om noget som helst. Men hvis man ikke kan skrue et par nummerplader af, selvom det er ulovligt, ja, så kan man slet ikke bruge til noget andet. Så jeg tror, der ligger også det der moment i at tage nogen med ud på prøve. Jeg var med til at udføre trykkeri mod postkontoret i Lyrskovsgade. Første gang jeg hører om røveriet, så bliver jeg kaldt ud til ledelsen. Og ledelsen er godt fra ude til Holger igen. Og der får jeg så en forklaring på, hvad det er, vi skal i gang med. Observationerne blev lavet i en varevogn. Vi kunne sidde og tage notater og kigge ud. Og fandt ud af, hvornår kom de, hvem var det, der bar pengene ud. Og hvornår kom der flest penge ud af posthuset. Og når så endelig vi har alt det på plads, så bliver der givet grønt lys, så får vi lov til at lave aktionen. Gik det i meget mørkt tøj, og skiftede til lyst tøj. Og så blev vi smidt af 5 minutter efter, inde på Frederiksberg. Dengang havde vi en helt klar holdning til, at vi brugte ikke våben på aktionen. Fordi hvis man tog våben med, så var det for at bruge den, og det ville vi ikke. Hvis jeg skal se tilbage på det, så er det selvfølgelig et røveri. Men vi havde den tanke, at vi kunne tage nogle penge et sted fra, hvor vi var forbandede velhavende, og så kunne vi føre dem ned til nogle fattige folk. Det, der tiltaler mig utrolig meget, det er de der meget enkle forklaringer, der er på verden er delt op i fattige og rige og undertrykte, og befrielsesbevægelserne er nede hos de undertrykte. Og det er sådan, vi kan ændre verden ved at støtte dem, ikke? Den måde, jeg så støttede dem på, det var jo ved at samle klude ind, tøj i store mængder, ikke? Som vi opgjorde til værdi og fik skibet afsted, og synes et eller andet sted, at jeg var rigtig god. Når jeg så på mig selv, ikke? Altså, det er sgu egentlig rigtig godt, det du render rundt og laver her, ikke? Det var det legale ben. Og det var jo først sidenhen, at jeg fik nøjagtig kendskab til, hvad det kriminelle ben var i den praksis.
Jeg har også selv på et tidspunkt været med til at overdrage penge til PFLP. Jeg blev kaldt ud til Godfred og Holger, og fik besked på, at jeg skulle møde en arabisk udseende mand inde i en boghandel på Rådhuspladsen. Og jeg har så fået at vide, at jeg skulle møde den mand nogle måneder senere i Rom. Jeg tager til Rom. Og jeg kommer ind til Peterspladsen og kigger mig omkring. Og så ser jeg den person, som jeg har mødt 2 måneder før i København. Samtidig så spotter jeg mig også omkring, og så ser jeg også, at der er personer omkring ham, og det er personer, som optræder som vagtposter. Når vi taler vagtposter i Italien, så er det nok de røde brigader. Men jeg går hen til manden, og jeg giver ham de penge, som jeg har med. Og samtidig giver han mig 2 revolver. Jeg skal have 2 revolver med til Danmark. Der kommer jo et oprør i gruppen imod Godfred Appel. Det, der sker i KAK, er, at min bror og en række andre personer, de bliver jo så rådden træt af at blive kostet rundt, og efterhånden jo voksne mennesker bliver udsat for en diktatorisk lederstil. Organisationen kollapser jo i sekterisme, og alt går op i hat og briller og slagsmål. Godfred Appel bliver smidt ud af organisationen. Så finder vi ud af, at nu må vi fortælle alle medlemmerne i KAK, at der er foregået ulovlighed i organisationen. Ellers kan de ikke forstå, hvorfor den har været sådan de sidste par år. På det første stormøde fortæller jeg blandt andet også om, at der er foregået ulovlighed i organisationen. Og efter mødet, så trækker Holger mig med ud på gaden og siger, Bruno, du er ikke i psykisk balance. Og han siger, jeg synes, du skal tage til USA. Så jeg tager ud af landet, for jeg er helt sikker på, at jeg skal forsvinde. Jeg var bange for, at PFLP ville likvidere mig. Altså, der er ingen tvivl om, at hvis meldingen var gået til PFLP, at jeg var en sikkerhedsrisiko, så var der ingen tvivl om, hvad de ville gøre. Så forlader jeg KAK. Min bror og en række andre personer, de fastholder kontakten til PFLP. Det er det, der sidenhen bliver til Blekingadebanden. Godfred begynder så at sige til dem, der nu står for støttearbejdet til PFLP, at han vil afsløre det hele, hvis ikke de giver ham penge. Han siger det til Jan blandt andet. Og de fortæller det til PFLP. Og PFLP møder op hos Godfred. Siger til ham, at nu har de nye venner, det er ikke ham. Så hvis man generer dem, så generer man også PFLP. Og mere behøvede man ikke at sige. Der trækker han følehornet til sig. Så der blev ikke fremsat trusler mere. Og så skilles vejen fuldstændig. Efter en meget stille periode konstaterer vi lige pludselig en stigende interesse for at få kontakt til gruppen fra PFLP's side, og man holder også nogle møder med nogle centrale PFLP-folk, i det her tilfælde Marvin for Hulen. Så vi etablerer en rumaflytning for at finde ud af, hvad går det her ud på. Marwan says he wants to meet these people this week and to discuss with them the whole matter and the cooperation with them.
Marwan asks Talal to ask these people whether they are prepared to carry out a military operation. Sati answers that they may very well agree. Det er så den lille klokke, der får antennerne op, og så får, legitimeret en fortsat overvågning af gruppen. Og den fortsætter så en periode, indtil den så lige pludselig falder til ro igen. Og så kommer der en lang periode, hvor man overhovedet ikke registrerer nogen som helst opmærksomhed. Klokken er 18:30. Hundreder af palæstinensiske flygtninge, mænd, kvinder og børn, er systematisk blevet myrdet i 2 flygtningelejre i den sydvestlige udkant af Beirut. Overlevende siger, at det var israelernes allierede på Libanons kristne højrefløj, der begik mordene. Mens israelske soldater... I kølvandet på de der store massakrer, der var jeg mere parat end nogensinde til at gå ind et eller andet sted i det illegale. Jeg pressede på af flere omgange og sagde, om der ikke var et eller andet, som passede til situationen og til mig. Øjenvidnerne siger, at hele familier er blevet udryddet. Den israelske militærkommando har ingen kommentarer til meddelelserne om nedskydningerne i de 2 lejre. Israelerne har i dag meddelt, at ingen soldater fra den kristne... Min bror er ret reserveret i forhold til det. Jeg tror, det er en eller anden form for beskyttelse af mig, der fylder hos ham. Men alligevel sådan, når de er så frem til i hvert fald, at der er en opgave, som PFLP har bedt om løsning af. PFLP beder om udførelse af en opgave, der består af at afdække israelske interesser i Danmark og afdække eventuelle israelske agenter. Jeg var glad for at få en opgave af den type. Så jeg siger ja, og det er også der, jeg tager det allerførste skridt i hele det her forløb. Jeg udgiver mig for at være en anden, end jeg er. Og der starter et dobbeltliv, kan man sige, som bliver mere og mere ekstremt igennem årene. Jeg sad jo der og spionerede på mine medborgere igennem, hvad de havde sagt i blade og magasiner. Det gav mening for mig at lede efter nogen, der mindede om mig selv. Var der en person, som på et tidligt tidspunkt havde været meget åbenmundet i støtten til Israel, men som på et senere tidspunkt trækker sig ud og bliver usynlig? Hvis der var det, jamen så var det noget, jeg lagde særlig mærke til. Jeg havde selv været igennem en udvikling fra åben politik til mere og mere lukket og mere hemmelighedsfuld politik. Jamen, i det forløb, der begynder jeg jo åbne folks post, stjæle folks post, overvåge enkelte personer. Jeg opstiller hypoteser om nogle personer, især en, som jeg fokuserer meget på. Jamen, der er der en af de andre, der siger, at man kunne sådan set også bare lirke sig ind i hans lejlighed, og så gå rundt og se, om der er noget, som kan give et billede af, hvem han er. Og der kan jeg huske, der tænkte jeg, hvad ind i en anden mands lejlighed? Og det var i hvert fald en grænseoverskridende tanke. Jeg kaldte jo mit arbejde for Z-fejl. Jeg opfatter mig som PFLP's agent i Danmark, kan man sige.
Jeg havde jo på det her tidspunkt ikke nogen form for anfægtelse af at bare overdrage PFLP det her materiale. Det havde jeg jo slet ikke nogen moralske skrubler over. Det nærer mig, at jeg var i stand til at gå så langt, så jeg kunne udpege en person og sige, at den person er måske agent. Og jeg aner ikke, hvad der kan ske. Heldigvis er der ikke sket noget med de mennesker, men det kunne jeg jo ikke vide, at der ikke kunne komme til. Men det, der drev mig, det var, at jeg arbejdede direkte mod min modstander. Israel opfattede jeg som min fjende. Det har ramt mig, ikke bare på mine holdninger, men også i høj grad på mine følelser. At et helt folk, eller dele af det, bliver smidt ud af sit land. At der var nogen, der er blevet fordrevet. PFLP har hele tiden haft et stort ønske om penge også. Og Marwan al-Fahum lander på at anbefale, at vi gennemfører en kidnapning, fordi alle ved, at en kidnapning, det er en af de former for kriminalitet, som giver allermest. På det her tidspunkt, hvor jeg bliver spurgt, om jeg vil være med, der er den eneste plan sådan set, at det skal skaffe cirka 300 millioner kroner. Møt en mycket framgångsrik entreprenør og Sveriges i særklass rikaste. Tetra Paks mjölkförpackning, efterkrigstidens största svenska produktsuccé. Bolaget är värt kanske 12-15 miljarder kronor. Och ägarfamiljen Rausing är Sveriges i særklass rikaste familj. Jeg siger ja til at deltage i kidnapningsplanerne, velvidende at det er den mest modbydelige forbrydelse, man kan forestille sig. Vi vælger Jørgen Rausing, fordi vi mener, at han kan give de fleste penge. Han har en far, som var en akademiker og en humanist, vi kan presse. We have kidnapped your son, Jørgen Rausing, from his apartment, which lies opposite of Botanic Garden. I repeat, we have kidnapped your son, Jørgen Rausing, from his apartment, which lies opposite of Botanic Garden. Vi sidder og hører det bånd, vi selv havde produceret og fået en araber til at indtale. Altså, der er stilling, og det er... Der kommer små bemærkninger, sådan små bemærkninger, der viser, at det her, det påvirkede os voldsomt. I repeat, further instructions will be left tomorrow in a letter post Dresden, addressed in the names of Mr. and Mrs. God Rausing at the post office of the main railway station in Hamburg. Follow these instructions carefully if you wish to see your son alive again. Don't call the police, any other authority, or friends. This isn't a joke, it's a business deal. Good Caesar. Altså, den her plan er enormt omfattende. Det er med videoovervågning, og det er personlige observationer af Jørgen Rausing. Vi ville vide noget om, hvornår vi skulle gøre det, og hvor vi skulle gøre det. Vi fandt relativt hurtigt ud af, at det skulle være hjemme, hvor han boede. I den sidste del af planlægningen lagde vi os fast på at kidnappe ham en tidlig morgen. Kæresten, hun skulle
bindes til en seng og bedøves. Det var det, vi sluttede med at finde ud af, hvad vi ville gøre. Vi ville bringe ham ud i en bil i bedøvet tilstand. Fortsætte med at bedøve ham, hvis det var nødvendigt. Køre hele vejen op til Norge, op ved Oslofjorden. Vi laver en celle til Jørgen Rausing. Den bygger vi inde i et rum. Det vil sige et rum i rummet. I hjørnet oppe i cellen er der et videokamera og en højttaler. Det var meningen, at han ingen form for direkte kontakt havde med nogen af os. Så det vi også indkøbte, det var nogle heldragter, og så købte vi integralhjelme, sådan nogle motorcykelhjelme, hvor der er visir, og hvor man er dækket til, så man ikke kan se ansigtsform og hovedform. Den morgen, hvor vi skal gennemføre kidnapningen, der tager vi afsted meget tidligt. Vi kommer på plads. Jeg sidder for første gang i mit liv med et skarpladt våben på mig. Jeg kan huske, vi kaldte det personlig beskyttelse. Og jeg sidder og lytter på Svensk Politiradio. De andre skal lave overfaldet og kidnappe Jørgen. Og så kigger jeg sådan lidt skævt ud af vinduet, og tænker, hvad fanden foregår der? Min bror står der forrest, og han siger, at hængslerne vender i den forkerte side op ad døren. Vi kunne ikke stå ordentligt i ly, og det, vi må lige snakke om, hvordan det kan gøres. Og så skal vi så beslutte, hvad gør vi så nu? Så vælter det ud af mig med alt det negative, det her betyder for mig og for mit liv, og hvor det bare kører rundt. Med alt muligt, der har med mit privatliv, mit ægteskab, mit arbejde, Jørgen Rausing, kæresten, de andres arbejde, alt muligt negativt, der fylder mig op omkring hele det her. Altså, det vælter ud af mig på det her tidspunkt. Siger ting, som jeg ikke har sagt i rigtig, rigtig lang tid. Altså, alt muligt negativt. Vi bliver opdaget. Altså, alle mulige elementer er negative ting. Og jeg kan ikke. Og da jeg siger det første gang, jeg kan ikke, så siger jeg vil ikke. Altså, da jeg har sagt det der, jeg vil ikke, så der får jeg, hvad man kunne kalde et decideret nervesambrud. Jan, han kaster sig ned og holder om mig, og vi, så er jeg bare der, kan man sige. Jeg har jo mere end en gang drømt, at vi har gjort det. Altså, for eksempel. Altså, at jeg har gjort det. Gjort hvad? Altså, kidnappet Jørgen Rausing.
Det har jeg drømt rigtig mange gange, faktisk. Altså. Hvad udspiller der så? Det er næsten det samme hver gang, at han sidder i sådan en celle og prøver at komme i dialog med mig. Og jeg nægter at snakke med ham. Jeg siger ikke noget til ham. Selv i drømmen er der en eller anden barriere, der gjorde, at jeg ikke skulle sige noget til ham. Altså, det tema, jeg har haft, det har jeg drømt rigtig mange gange. Hvad siger han til dig? Hvorfor han sidder der, og hvorfor han... Hvorfor han skulle udsættes for det her. Og hvad gør du så? Jeg svarer ham ikke. Jeg siger ikke noget til ham. Men hører bare på, hvad han siger. Jeg er bare trådt ud af det. Og det, der så skal ske, det er jo, at der bliver ryddet op efter planerne. Og det indvilliger jeg i også at deltage i. Altså, hellere end gerne, han har sagt. Vi tager til Norge. Vi er 4 stykker, der tager derop. Og flår cellen ned. Det tager jo hele dagen. På et tidspunkt, så går jeg og en af de andre ned ved stranden. Altså, vi har opgivet alt omkring det her, og det er jo en situation, hvor vi på forskellig vis har enormt dårlig samvittighed. Og jeg har i hvert fald en enormt dårlig samvittighed over, at PFLP ikke fik de penge, som jeg havde været med til at stille dem i udsigt. Så snakker vi lidt frem og tilbage. Og på et tidspunkt, så siger min kammerat, at vi burde egentlig nok overveje at lave noget, der var lidt mere overskueligt. Og noget, vi kan styre. Røveri af pengetransport, for eksempel. Noget, hvor vi kan planlægge det, og hvor vi kan gennemføre det, uden at der opstår ting undervejs, som gør, at det hele bliver kompliceret. Og hvor det er hurtigt og militærisk og overstået på et øjeblik. Jeg var efterforsker på rullestolsrøveriet, og vi møder en tidlig morgen, den 3. december 1985, og der kommer en melding om, at der er lavet et røveri på posthuset nede i Herlev. Den morgen, der er der nogen, der ser en mand komme skubbende med en rullestol. Lige efter 9 kører den ind i forhallen, og så stiller de sig op ved elevatoren. Når der kommer budet ud igen, den person, der står bag ved rullestolen, går ham i møde på trappen. Umiddelbart gik tanken også i efterforskningen på, det må være udlændingen, fordi vi har ikke oplevet danskere lave så grove røverier. Der er ingen afgørende spor af røverne, der ved nitiden i dag røvede 1,5 million kroner i kontanter og godt 68 millioner i checks i Herlev. Politiet siger, at røveriet synes at være planlagt med en usædvanlig omhu. Jeg var jo med til at planlægge røveriet, og jeg var på arbejde den pågældende dag. Men jeg husker meget tydeligt, at jeg var lettet. På det her tidspunkt var jeg stadig meget præget
af kidnapningsplanerne og min udtræden der, og hele det forløb, der var omkring det. Så det var sådan nok mere en følelse af... Det lyder mærkeligt, når man siger det nu, ikke? Men en lille succes oven på fiaskoen. Men der er jo nogle situationer i de her år, hvor vi er så tæt på at blive afsløret. I forbindelse med planlægningen af et røveri mod Amagerbanken, der bliver Niels anholdt i forbindelse med et biltyveri. Niels bliver taget med en taske, der er fyldt op med ting, der stinker langt væk af organiseret kriminalitet på et højt niveau. Der er cylinderlåse, der er falske kørekort, som vi selv har produceret. Der stod vi jo lige pludselig med Niels Jørgensen i hånden. Han er selvfølgelig ikke nogen helt almindelig biltyv, men alligevel er han jo ikke sådan defineret som noget særligt sofistikeret. Men der er et eller andet, der kører. Så det her er i hvert fald et godt argument for at sige, at vi fortsætter vores overvågning. Og det vil sige, at det er et godt argument for at fortsætte efterretningsoperationen, som jo ellers led under, at der ikke var ret meget substans i den. Der kommer en intensiv overvågning af os med fuld skrue. En af de dyre overvågninger, altså hvor der er rigtig mange biler på os, rigtig mange folk døgnet rundt. Kort tid efter, så stopper det. Og der begyndte der faktisk at dannes den hypotese, kan man kalde det, i gruppen, at politiet er nogle fjolser. De fatter ikke en brik. Altså, de er simpelthen for dumme, de er for dårlige, de er for udygtige. Så begynder vi stille og roligt at starte nye planer op. Og så er vi færdige med billedreportagen fra røveriet i dag. Julens første pengerøveri blev begået i juletravlheden i morges. Det skete blandt andet ved hjælp af en barnevogn. I morges gik 3 mænd i håndværkertøj ind formentlig af denne her port. De gik hen til hovedkassen lige præcis efter klokken 9, og der stod de foran døren til kontoret og ventede. Røverne fik de 6 tasker, og de løb. Ved trappen henne for enden af gangen mødte de modstand. Det var varehusets sikkerhedschef. Han blev slået ned. Han er nu indlagt for kraniebrud. Jeg var aktiv i den planlægning helt til sidste dag. Man deltog ikke selv i røveriet. Der forestillede vi os ved at vifte med pistoler og ved at være tilstrækkeligt truende. Der ville de bare bakke tilbage. Men det gjorde de faktisk ikke. Altså den måde, vi talte om, specielt ham, der gik i slagsmål. Altså han blev nærmest omtalt som et fjols, ikke? Altså, og ikke som et offer. Vi så jo bare nogle millioner her, som PFLP skulle have. Det var det, vi så i situationen. Alt det gode, man kan gøre med sådan nogle millioner, ikke? Det havde jeg jo set i praksis på den ene eller den anden måde. Man river det ud af situationen, og bare har tilbage nogle personer, som har passet deres arbejde, og er blevet tampet i hovedet og truet og til skræk. Altså, det er jo altså ikke ligefrem noget, jeg hverken er stolt af eller har det godt med. Jeg kunne utrolig godt tænke mig på det her tidspunkt at leve normalt. Altså så normalt man nu kan.
når man har den baggrund, jeg havde, og har det liv, jeg har. Men jeg har et barn på det her tidspunkt. Og samtidig så er vi jo i gang med at planlægge et nyt kup. Jeg kan se på det her forløb af, jamen altså, lige om lidt skal jeg måske til at tage stilling til, vil jeg være med til det her røveri? Ikke bare at planlægge det, men også være med til det. Vi lægger et møde på et tidspunkt, hvor det rammer lige ind i, at jeg også skulle passe min datter den eftermiddag. Hun er ikke ret stor. Hun er ikke engang et år. Og så tager jeg hende med til et møde. Jeg tager hende med ud i Blekinggade. Og sidder med hende i et mødelokale, hvor vi diskuterer kriminalitet. Sidder med min datter på skødet. Over på hylden bag ved mig, der ligger der panserværnsraketter, og jeg ved, hvad den lejlighed er spækket med af planer, våben og alt muligt andet. Og det slår mig, det her, det er fuldstændig grotesk, det du sidder og gør nu. Jeg beslutter mig simpelthen for, at det skal være slut. Jeg vil ikke mere, ikke? Jeg kan ikke mere, jeg vil leve normalt. Det er sådan det, der fylder mig. Den første reaktion, der kommer, er en forståelse for, at jeg er nået frem til det. Torkel, han siger, at jamen, han havde egentlig længe lagt mærke til, at jeg ikke rigtig var til stede, og jeg lavede tingene med venstre hånd. Der er jo ingen grund til, at jeg bliver til resten af mødet, så jeg går. Og det er sådan lidt underlig situation og lidt kajtet. Går ud ned på gaden og smækker døren efter mig og står ude i Blekinggade og glor hen på pølsevognen. Og føler en enorm lettelse simpelthen. Altså, yes! Altså, og går bare derfra simpelthen. Det var simpelthen bare, det var rigtigt det her. Min datter får ekstra opmærksomhed. Så der er sådan en kort periode af eufori. Men langt inde bagved er der sådan en lille tigger, der siger, der kan altså, det kan komme for en dag, det her. Jeg begynder sådan at fornemme, nu nærmer vi os. Nu er vi, jeg skulle endnu en jul med et røveri. Det er røveri, som jeg ikke ved på det her tidspunkt, hvad egentlig er. Men får fuld vished på et tidspunkt lige op til røveriets gennemførelse, hvor en af de andre henvender sig til mig og siger, at du skal nok skaffe dig et alibi der den morgen, hvor vi vil gennemføre et kup. Man vil nok regne med i morgen tidlig efter en så kold nat, som det bliver, at der skal bruges lidt ekstra tid på at skrabe rim af bilruderne. Ja, altså kulde i nat, og så kommer trøsten i morgen. Med sol skulle det i hvert fald blive. Ja, på gensyn i morgen. Det var TV-avisen, og vi er der igen i morgen kl. 18 med nyhedsoversigten. Vi skal til at slutte denne lange natradio, og det gør vi meget, meget fredeligt og meget, meget fransk med Charles Aznavour.
a dans ta chambre où le regard se pose mille petites choses ne ressemblant qu'à toi. Sous les portraits d'ancêtres, aux incroyables poses, il y a des draps roses parfumés de lilas. Dans ta chambre, il y a position, kan? Ja, OS, det er på Købmarkedet, og det er betjente i politiuniform, der røver 2 mænd i civil. De har slået manden ned, der kigger med værdierne. Er I klar? Søjne, vi har røveri mod postvogn ved Købmarkedets postkontor. Købmarkedets postkontor røveri mod postvogn. Og vi kører dertil. Kaj Købmarkedet, nu lidt. Vi er lige ude for Købmarkedet. Og til køretøjene, så skal der udvises den absolutte. Vores kollega ramt. Vi skal have en ambulance, der stedet køres lidt. Når lidt skifter. Når det vil modtage. Har vi nået gerningsmændene, jeg kan? Man skal køre det ned ad Købmarkedet og til en af Sigageren, når lidt skifter. Til køretøjene så skulle røver efter at have skudt kollega til hvem der er rekvireret ambulance, der er kørt af Købmarkedet. Nærmere følger og slut. Forespørgsel, når det skifter. Når det 11, hvad man kørt i, kan? Hos ambulancen, er den på vej kørsel lidt, når det skifter? Når det 11, ja naturligvis. Hvad vej er røverne kørt, kan? Det gør de med orange kassevogn. Nær Købmarkedet og til venstre er en af Sigagerne, når det skifter. Jamen, stemningen den er dårlig. Og vi kan også høre nede på gerningsstedet, at han er ramt i hovedet af et projektil. Så det er meget alvorligt. Jeg tror, at stemningen i første omgang nærmest kan karakteriseres som en eller anden form for et chok. At vi har røvere hjemme, som rent faktisk skyder en betjent på vej væk. Og næsten en vantro stemning over, at det her det overhovedet kan finde sted i vores Danmark. Jeg tager på arbejde om morgenen og åbner for radioen i spændt forventning og hører så om, hvordan det hele er sket og om katastrofen. En politibetjent blev ved 5-tiden her til morgen ramt af skud i hovedet, da han kom i skudveksling med... Der går jeg sgu mere eller mindre i panik på vej til arbejde og kan mærke, at det her, det er bare lort, simpelthen. Altså. Det er galt, og jeg har også den her med, at det skal de fandme ikke slippe godt fra. Altså, de skal fanges. Om så jeg skal bruge al min tid, de skal fanges. Jeg tror ikke, at der er nogen af os, som var med i det der glemmer den periode fra meget tidligt om morgenen, og de meldinger, vi fik i løbet af dagen om Jespers tilstand, og så frem til det tidspunkt, hvor at man slukkede for respiratoren. Ved I noget om gerningsmændene i det her øjeblik? Nej. Har I nogen, I kigger den? I har ingen spor at gå efter? Politiet har meget få spor efter gerningsmændene til postrøveriet i Købmarkedet i København i går morges.
Den 22-årige politibetjent Jesper Egtved Hansen døde sent i aftes af det skud, han blev ramt af under postrøveriet torsdag morgen. Det er uden for enhver form for diskussion, at jeg har et moralsk medansvar for, hvad der skete der. Det, at våben var normalt i vores bande, det, at det bare var en del af en normal plan, jamen det har jeg jo også et medansvar for. Jeg ved jo, hvad det er for en morgen, det finder sted. Heller ikke der gør jeg jo det, som man vil forlange af en normal samfundsborger vil gøre, at gå til politiet. Altså, det gør jeg jo heller ikke. Jeg går til ingen. Jeg bevarer den viden og lukker øjnene for, hvad der skal ske. Det første reaktion, der rammer en, det er jo, det var dog lige godt satans. Skulle det virkelig være Appelgruppen? Det kunne det godt være. De sætter ekstra tryk på andre former for overvågning med telefoner og den slags ting. Alt det bliver sat i gang for ligesom at fange nogle små signaler op, der kan sige, det kan godt være dem. I er sgu på rette vej. Der blev oprettet observation omkring Niels Jørgensens formodede bopæl Nørrebrogade 1. Klokken 13.30 blev Obsen nedtaget, i det var blevet konstateret, at Niels Jørgensen befandt sig på Café Liberation. Han arbejdede som tjener på stedet og virkede åndsfraværende. Og hvad kaster det af sig? Ingenting. Torgild Lausen udpasserede Netto og medbragte en bærepose med varer fra Netto. Jan Weimann. Klokken 16.57 udpasserede han børnehaven sammen med sit barn og kørte i 669 af Sorte Mosevej til Kringholmen, hvor han indpasserede kl. 17.00. Så kommer næste fase jo så, og man siger, at nu holder vi sgu ved. For nu må vi så i hvert fald blive ved, indtil vi får afkræftet, at det kan være dem. En måned efter Købmagergaderøveriet og drabet får jeg besked på at pakke rullestolsrøveriet sammen i en stor kasse, og så tage til København med den. Der kan man godt føle, at der er noget stort i gang, fordi der sidder også PET-folk, og på det tidspunkt regnede jeg med, at jeg skulle ind en enkelt dag og fortælle lidt om det røveri, og så kunne jeg tage hjem igen. Og det bliver så bare til 1,5 år. Der kører en masse aflytninger, og herunder der kører også selvfølgelig nogle rumaflytninger. Og jeg sidder og lytter på det her. Torgild Laursen og hans hustru, de taler sammen. De snakker om penge, og Torgild siger til sin hustru, at nu skulle han til tandlæge, og han håber ikke, at det blev for dyrt, for så mange penge havde de ikke. Og dengang jeg hører det, så tænker jeg, hvad fanden, hvad sker der? Altså, de her mennesker, de har lige røvet 13 millioner, og så spekulerer de på, om de skal bruge 5 eller 600 kroner, eller hvad ved jeg, til en tandlægeregning. De tager ikke af kassen. De tager ikke af den kasse, der skal til PFLP i hvert fald. Altså for sådan en gammel efterforsker, der er sgu ikke noget, og man kan bygge en ordentlig mistankegrundlag på. Rullestolen, ingenting overhovedet. Dags Varehus, ingen beviser overhovedet. Røveri i Købmagergade, drabet på en politimand. Og igen, der var ingenting. Altså et af fællestrækken var selvfølgelig, at de var uopklaret. Og så også det, at i flere af sagerne indgik der et element af rollespil eller dialog. Men det var sådan mange teorier, som vi forsøgte at rode sammen i en stor bøtte, som så gav sådan den der mave- og næsefornemmelse af, vi fortsætter sgu. Vedrørende et forvarsel fra afdeling.
En Karsten, spørgsmålstegn, telefonerer til Jan Weimann. Carsten Nielsen er som udgangspunkt ikke interessant. Vi kender ham ikke. Lige pludselig så optræder Carsten på en telefon, hvor han taler med Jan Weimann, og de arrangerer et middagsselskab og et møde, eller hvad det nu er. Man ved endnu ikke, hvem Carsten er, men man forsøger at få ham identificeret. Af videooptagelsen med indpassage i Brogesgade 8 lørdag den 17. december 1988 kan følgende udledes. Ankomst af de forskellige personer er nævnt i den rækkefølge, de fremkommer på videooptagelsen. Niels Jørgensen ankommer til stedet. Niels ser op mod lejligheden og går ind. Virker stedkendt. Jan Weimann ankommer til stedet. Bo Weimann ankommer til stedet. På vej hen til opgangen ser Bo op mod lejligheden. Thorkild Laursen ankommer alene til stedet, går direkte til opgangen og ind, virker stedkendt. Den i sagen nævnte Carsten er nu identificeret som værende Carsten Nielsen, Brogesgade 8, 3. til venstre, 2200 København N. Efter min opfattelse var der ikke nogen beviser, som man kunne direkte trække frem og så sige, her er det. Det var der ikke. Man satte ikke at klappe i sine små hænder af begejstring, men det var, hvad vi kunne præstere efter et halvt års intens efterforskning. Vi kunne ikke præstere mere. Og derfor var, kan man sige, hvis ikke man gjorde et eller andet, så ville gassen nok gå af ballonen. Det er der nok ingen tvivl om, så nu skulle vi anholde og ransage. Sent den morgen. Altså, jeg har først lige været der lige ved 6-tiden. Og jeg kunne godt høre, lige inden jeg skulle ind i rummet der, at der var en del, der snakkede derinde. Og så åbner jeg den dør der, og så ser jeg bare 100 mennesker, der sidder inde i rummet derinde og er klar til briefing. Jeg skulle være med i en gruppe, som skulle anholde Jan Weimann. Og der bliver gjort meget opmærksom på, at det er altså grove røver, vi skal ud og anholde, så man skal tage sine forholdsregler. Den dag, hvor anholdelserne finder sted, der er jeg sammen med min bror ude på et kundebesøg. Jan, han får så pludselig den idé, at han skal over og hente noget teknisk, som hos en anden kunde. Klokken 10.15 udpasserede Weimann porten til nummer 2, og gik direkte til 669 og kørte af Peder Skramsgade mod Holbergsgade. Tiden går. Jeg synes efterhånden, det er jo kun nogle få gader derfra, og det burde have taget ingen tid. Så til sidst så bliver jeg sådan utålmodig, og jeg begynder sådan at løbe ud for forklaringer på, hvorfor tingene tager så lang tid. Klokken 10.18 kom anholdelsesholdet frem og anholdt Weimann, mens han sad i bilen. Dengang jeg ser Jan, så tænker jeg, jamen, det er jo en familiefar. Altså, det var slet ikke sådan en mand, jeg havde forestillet mig. Også ud fra de røverier, som vi nu har siddet og arbejdet med, at det var folk, der kunne slå folk ned, og de kunne true med skydevåben, og ja, de kunne sågar skyde en kollega. Jeg undrer mig, så jeg ringer ud til mit arbejde, eller vores arbejde, og får at vide, at Jan er lige kommet derud. Og jeg tænker, er lige kommet derud og spørger, hvorfor er han dog kommet derud? Han skal sgu da være til møde med mig herinde, vi sidder og venter på ham. Jamen, han er lige kommet, og han har gæster med. Gæster med. Og den måde, hun så sagde det på. Skok, sagde det så ind i hovedet.
Og så tænkte jeg, anholdt. Ja, vi har lige fået et stykke papir her, der siger, det er det seneste fra politiets sigtelser mod 5 danskere for store røverier. En er fængslet i isolation for 13 dage, mens 3 andre mænd har fået anholdelsen opretholdt i 3 gange 24 timer. Det er meget svært at forklare det her, men altså, det er jo lige før, jeg næsten tror på, at det er et komplot fra politiets side. På den ene side og på den anden side ved jeg jo, altså det hele, jeg selv er jo fyldt af, jamen de er jo færdige i den lange ende, og jeg bliver også bare anholdt om lidt. Men af og til, der kunne jeg ligesom tale mig varm til, det er det rene vrøvl, det her, ikke? Altså, hvad er det for noget, det her? Kan man ikke tillade sig at være venstreorienteret i det her land? Altså, det er jo fuldstændig sygt at tænke på. Da vi begyndte at gøre udbyttet op, var det vel en lille smule mat stemning. Det var ret begrænset, hvad vi havde fundet af materiale, hvor vi sagde, her er det. Faktisk havde vi ikke fundet noget som helst. Jeg tog mig også selv i at gå og rode de andres koster, for jeg tænkte, der må der være et eller andet. Altså et eller andet må det der have fundet, som kan bruges til et eller andet. Der var ingen, der havde fundet noget som helst. De her mønstringer, det var totalt skuffende at høre på. Folk, de gjorde selvfølgelig meget ud af, at så havde man fundet det der, og man havde fundet de bøger, og man havde fundet noget om PFLP, og fuldstændig ligegyldigt i den her forbindelse. Der var intet. Da vi anholder Jan og lige visiterer ham for, hvad han har i lommerne, så finder vi dels et sæt nøgler, som så i øvrigt viser sig også at ligge i lommerne på Niels og Torgild, et tilsvarende sæt. Så finder vi en liste med bilnummer på. Og de bilnumre viser sig ved en kontrol af en stor del af dem. Det er efterretningstjenestens observationskøretøjer. Altså de biler, vi har brugt til at skygge ham med. Ud fra nævnte log kan det konstateres, at der i nævnte periode har været rettet forespørgsler via EDB-systemet på de nævnte vognnumre. Vi kunne jo også samtidig konstatere, at Jan Weimann var ansat hos Regnecentralen, som servicerede vores EDB-system. Det synes jeg ikke ligefrem, det var sjovt. Endvidere pågår der undersøgelse i relation til foranstående. I det sigtede Jan Weimann og hans bror Bo Weimann, begge er beskæftiget ved Regnecentralen. Først var Jan, siden var jeg konsulent for dem. For Rigspolitiet? Ja. Ja, det er altså lidt crazy, men det var jeg. Så jeg har hjulpet politiet efter bedste evne med at lave gode baser til at finde kriminelle. Min tanke med de nøgler, og ligesom alle andres tanke, var, at det skulle til en dæklejlighed. Det er helt oplagt. Og så var det, at vi kopierede nøgler og sagde, fandme nej, nu må vi prøve at se, om ikke vi kan finde den skide lejlighed. Og så hvor vi tabte dem oftest? Ude i Haraldsgadekvarteret derude. Godt, så starter vi derude. Og så tonser vi igennem tusindvis af lejligheder. Og det var jo sådan set lidt af en panikhandling, fordi der måtte gå hul på den her by, ikke? Der bliver brugt en masse ressourcer på det her, og jeg tror faktisk på et tidspunkt, så er vi op, og vi har måske været en 3-4.000 steder, måske endda mere. Der bliver prøvet nøgler nat og dag. Siden den gik, at vi prøvede flere og flere lejligheder. Vi nærmer os også det her tidspunkt for, at nu skulle de her mennesker fremstilles igen, ikke? Dem kunne vi ikke beholde måske. Og hvad vil de så gøre? Vil de så gå ud og tømme den her dæklejlighed, som vi var sikre på, at de havde? Vi kæmper en brav kamp for at få lov at beholde dem i fængslet. Og i den sammenhæng, så er det klart, så interesserer man sig for alle de personer, som, har kontakt til gruppen.
Vi forsøger helt konkret at få kontakt til Carsten Nielsen, og vi får meget, meget hurtigt en fornemmelse af, at han slet ikke har lyst til at tale med os. Og i den sammenhæng er der så kun et at gøre. Så må vi jo lave en efterlysning på ham. Der er 2 ting, der fylder mig fuldstændig op på det her tidspunkt. Det ene, det er find Carsten Nielsen. Og det andet er rydde op ude i Blikkengade, hvis det ikke allerede er gjort. Altså, det er de 2 ting, der fylder alt i mig lige i de her dage. Og det jeg gør, det er, at jeg tager kontakt til en anden af de sidenhen meddømte. Og vi aftaler, at vi må ud i Blikkengade. Vi tager derud sådan efter mørkets frembrud, fordi det virker næsten for overvældende at gå derud i dagslys. På vej hen til lejligheden, der synes vi ser politi alle vejen, og alle mulige, som kigger på mig på en bestemt måde, tænker jeg, det er en politi, det der. Det første, vi faktisk gør, inden vi giver os til at låse os ind, det er, jeg letter lige lidt på brevsprækken. Så kan jeg se, der står en inde i lejligheden, og jeg kan høre gulvet knirke, og jeg ser et par bukser. Vi går ud i en gade i nærheden og snakker sammen. Og jeg siger, der er kraftedeme mig en inde i lejligheden. Carsten Nielsen, han var jo tømreruddannet. Han gik tit rundt i hvide arbejdsbukser. Det, der undrede os jo, det var, at han ikke gav sig til kende, men han har nok troet, det var nogle andre. Han har været lige så panisk om på den anden side af døren. Det får vi besnakket os selv til. Jamen altså, det må være Carsten, der er inde i den lejlighed. Vi går derop igen. Og så kommer der nogen ude ved opgangen, der tænder lys. Vi går videre op, helt op øverst, og så bevæger vi os langsomt ned. Vi går og snakker sammen. Jeg kan huske, jeg siger bemærkningen, det er jo rigtig hyggeligt. Det er det jo altid. Den bemærkning, den kan jeg huske den dag i dag, og ham den anden, han mumler, og vi siger goddag til dem, der kommer og går videre ned. Vi kommer helt ud, og hjertet sidder op i halsen. En gang til har vi så været derinde, uden at det lykkedes. Vi går en gang over i en gade ved siden af og snakker sammen om, jamen altså, skal vi prøve en sidste gang. Og vi går tilbage, vi går ind i opgangen. Nøglerne kommer frem, de 2 af låsene bliver åbnet, og den 3. lås, og så virker nøglen ikke. Det er fuldstændig vanvittigt at tænke på, at det der ligger imellem mig og den fuldstændige oprydning i den her situation, det er, at Carsten Nielsen, der står inde på den anden side af døren, ikke giver sig til kende. Fordi det må være ham, der står inde på den anden side. Selvfølgelig. Og den anden ting, der er, det er, at ham, der er med mig, at han har taget 1 ud af 3 nøgler, er forkert. Og jeg husker det som, at 2 dage efter, der kører Carsten Nielsen galt. Den 2. maj, der er stemningen på nulpunktet, fordi deres varetægtsfængsel kan forlænges dagen efter. Og alle er overbevist om, at de bliver løsladt. Og så pludselig, jeg husker det som om, at jeg lige får en bombe i nakken. En kommer løbende ind og siger, der er sket et færdsuheld op på Kongevejen, og manden, som har kørt galt, er Carsten Nielsen. Og så har man fundet en telefonkvittering, hvor der står Blikkengade 2.
kunne næsten ikke trække vejret dengang, at jeg hørte det. Og jeg begyndte nærmest at hyperventilere og måtte sætte mig ned på en stol. Og der sad jeg i 5 minutter bare og kiggede ud i luften og tænkte, hold da kæft, mand, der var den. Da jeg gik ud af døren derhjemme, der var jeg inde og sige, yes, mand, yes, og hurra, og hen og kysse konen, og så afsted. Det var guld. Hvornår kommer du hjem? Jeg ved det ikke. Når vi er færdige. I en knust udlejningsbil på Birkerød Kongevej lå ikke alene den hårdt kvæstede fører, men også et meget stort pengebeløb, der menes at stamme fra et af de store røverier. Men fundet af den hårdt kvæstede bilist førte også til de røverisigtedes dækadresse, en lejlighed på Amager, som også den kvæstede har tilknytning til. Og her viste det sig, at en af de 3 nøgler, politiet er i besiddelse af efter de seneste ugers fængslinger, passede til en af dørene. Jeg er på vej ud på regnecentralen og kommer ud på mit arbejde og går lidt rundt som en zombie og prøver igen. Også det kan igen være underligt at tænke på for mig i dag. Prøver også alligevel at opføre mig normalt. Altså, har de fundet en lejlighed-agtigt? Det var dog spændende. Hvad fandt de derude, siger du? Ikke? Altså, virkelig prøve at spille en normal rolle, samtidig med, at jeg... Altså, det eneste, jeg tænker på, det er at løbe ned på parkeringspladsen, og så starte Forden, og så køre 160 i timen i en eller anden retning, der er langt væk. Altså, at gemme mig. Der er i dag afsløret en stor terrororganisation i Danmark. Politiet har beslaglagt våben nok til, hvad man kalder en mindre borgerkrig. Samtidig regner politiet med, at man har opklaret en række millionrøverier. Politiet har ikke noget overblik over situationen endnu, men de ved, at de har fået fat. Nu har de fat i den lange ende, ikke? Altså, så det er jo, man kan sige, det er jo en enorm glæde hos politiet, og den fremgår tydeligt. Og jeg kigger bare på det som en slagen mand. Der var intet, der var væk. Altså, der var alt bare der. Bare komme ind i den her lejlighed, det var... Ja, det var ligesom at... Det ved jeg ikke. Det var ligesom at komme i paradis. Det var fuldstændig vildt. Der hang politiuniformer og postuniformer. Der var også parykker. Der var alt det der, som man kunne forestille sig, var brugt i forbindelse med deres arbejde. Finder det der enorme våben der. Jamen altså, dynamit, håndgranater, næsten 60 kilo sprængstof, sprængsnore og personelminer, noget djævelskab ud over alle grænser. Panserværnsraketter. Det var skræmmende. Havde vi ikke fundet lejligheden i Blekingegade, så er der for mig ingen tvivl om, at så havde vi ikke haft nogen sag. Det havde vi ikke. Så havde det været sådan nogle slag i luften. Med nogle formodninger, som aldrig nogensinde kunne have båret som endegyldige beviser. Jeg kunne fristes til at sige pænt. Tak for hjælpen, ikke? Jeg prøver at opretholde et så normalt liv som muligt, selvom jeg overvåges døgnet rundt, helt tæt på. Bo Weimann blev fuldt på klodshold til Farum, hvilket imidlertid må have generet ham, idet han inden han skulle indpassere i virksomheden vendte sig om og gav Obsen fingeren, hvorefter han gik ind. Lige meget hvad jeg laver, er de med. Når jeg går ud og løber om søen, så er der nogen, der løber med. Klokken 09.30 udpasserede han iført konditøj løb forbi, hvor han fortalte, at han ville løbe en tur ned til Lyngby Sø. Obsen ønskede ham en god tur. Biler, der kører, radioer, der knitrer. Når jeg går ud på vejen, så holder de, så der er se-afstand. Weimann og fruen indpasserede restaurant Pepe Store Kongensgade 62. Weimann drak vand under hele middagen og holdt meget lav profil.
Han hilste dog på Obsen, inden han gik ind på Pebes. Jeg kan huske på motorvejen, der min datter, hun får fingeren i klemme i børnestolen, hun sidder i, så jeg bliver nødt til at kaste bilen ind til siden. Der kører politiet lige bag ved mig, og de bremser også ind, og jeg kan se på dem lige et øjeblik, så tænker de, hvad skal der ske? Ikke? Altså, kaster jeg mig ud af bilen med en Kalashnikov og skyder i alle retninger. Den tanke tror jeg, de har. Så jeg kommunikerer med dem og beroliger dem, altså med min håndbevægelse og siger, der er ingen god grund til, bare tage det roligt. Jeg skal bare lige ordne min datter, og så kan vi køre videre igen, som vi plejer. Altså, nu er alt normalt igen. Så jeg ved jo, at det er på vej, den her anholdelse, den kommer over med. Jeg begynder at indrette min dagligdag på en afsked med det, jeg holder af og alt det, jeg elsker. Og en af de ting, jeg gør, det er, når min datter hun skal sove, så holder jeg hende i hånden, indtil hun falder i søvn. Og det var jeg ellers begyndt at lære hende, det skulle man ikke. Så jeg sidder der i 1,5-2 timer hver aften og prøver at nyde de her øjeblikke for at huske dem. Ja, jeg prøver langsomt at tage afsked med min tilværelse, men det kan man jo ikke, men det prøver jeg i hvert fald. Jeg skal ud til en kunde og vader ned på parkeringspladsen og går hen til bilen, og på vej hen til bilen, så kan jeg se, at nu begynder der at komme nogle mennesker. Og jeg tænker, nu er det nu, så nu anholder de mig, og det er også rigtigt. Der kommer en betjent helt hen til mig, der er andre i baggrunden, der er biler alle vejen, og jeg får at vide, at jeg er anholdt, og jeg skal lige stille mig op af bilen, så de kan undersøge mig for våben. Det foregår meget roligt. Og det er en kolossal lettelse på en måde. Samtidig med, at jeg bliver sådan lidt euforisk næsten af, og nu kom det så. Altså nu pyha, samtidig med, at det er mit værste mareridt. Selve det drab har jeg ikke konkret viden om. Jeg ved ikke, hvad der er sket nøjagtigt den morgen fra andet end de kilder, som den øvrige offentlighed har kendskab til det. Jeg ved ikke, hvad der er sket den morgen. Jeg ved ikke, hvem der er skudt. Det, at der ikke er nogen, der er dømt for drabet nede i Købmagergade, støder den dag i dag min retfærdighedssans. Jeg mener, at når man tager våben med, skarpladte våben, noget så farligt som oversaget havlgevær, ladt med ekstra farlige brændingekugler, så er der i det mindste et sandsynlighedsforsæt, hvor de mennesker burde kunne dømmes for at have været med til at lave sådan et drab. Jeg går ikke ind og prøver at påvirke de andre dømte til at tage stilling, som jeg har gjort. Altså, jeg tror, der er mange, der vil forvente, at jeg burde gøre det. Hvordan lever du med, at det eventuelt kan være din bror? Det vil jeg ikke svare på nu.
Mit hjerte ligger jo stadig hos palæstinenserne på en måde, som bringer helhed i hele min historie. Men jeg kan jo ikke engang i dag give mig selv det kort, der hedder, om jeg gjorde i hvert fald noget godt for nogle mennesker. Situationen har overhovedet ikke ændret sig. Så jeg tror egentlig, jeg har gjort mere gavn ved at samle klude ind til befrielsesbevægelser. Jeg tror, jeg næsten har haft større betydning.